Prøv lige at læse den igennem en gang. Lige sende rent rundt om dit svar. Så navn, fødselsdato og nummerskrift. Bare lige her. Er der noget, du er i tvivl om? Nej. Og bagefter får du også lige rengøringsvejledning og det. Ja. Det var det. Du er sund og rask, ja? Ja. Der var ikke noget, du var i tvivl om, nej? Nej. Nu skal du ikke bare springe ud, ikke? Ja. Så vi sidder op her. Du har publikum på i dag. Det sværeste er at få tungen ud, så. Ja. Er du nervøs? Lidt. Det kan jeg også godt forstå. Fordi jeg har haft det før. Du skal være lidt nervøs. Du er lige straks færdig, jo. Jeg skal lige prøve at klemme din tunge en gang. Prøv at kigge lidt ned med hovedet. Så jeg kommer ud med tungen. Lidt op ad den. Sådan der. Op ad den tunge. Læg den ud på mig. Jeg klemmer den her. Lukker øjnene. Træk vejret. Træk vejret. Læg den tunge. Er du okay? Ja. Skal du bare kuglen på, så er du færdig? Trækker du vejret? Mhm. Så ind med tungen. Det kan Du faktisk ikke får ondt. lige... Nej, det går så hurtigt til det. Bare lige sidde stille og roligt. Er du okay? Mhm. Så er det slet.